Goddag, mit navn er Dr. Dunge, og jeg vil i dag vise jer, hvordan kinetisk og potentiel energi virker. Men lige nu skal jeg lave mine beregninger. Kære medmennesker, jeg vil i dag forklare jer sammenhængen mellem kinetisk og potentiel energi. Jamen goddag, kære medmennesker. Jeg vil nu forklare sammenhængen mellem den kinetiske og den potentielle energi. Det vi har her, det er et stykke lys. Når jeg kaster det til værs, så ved hjælp af min hånd og min slagkraft, der vil tilføje jeg kinetisk energi til det. I det stiger til værs, der omdanner den kinetiske energi sig til potentiel energi, og når den når til det punkt, hvor den ikke kan stige højere, så er al den kinetiske energi opbrugt, og der er nu kun potentiel energi tilbage. Når den så falder ned igen, så vender processen sig om, og det potentielle energi begynder at blive til kinetisk energi. Og når den så er trykt tilbage i hånden på mig, så er der kun kinetisk energi tilbage. Men sanden om det ikke er jeg igen. Nu kan jeg gætte, det er blevet tid til at forklare formlerne. Kom med denne vej. Som vist på tavlen her, der har vi to forskellige former. Den ene er kinetisk og er potentiel. Hvis vi starter med den kinetiske, så kan vi se, at formlen for at udregne den kinetiske energi, det er simpelthen en halv gange vægten på det objekt, man kaster i kilo. Det er meget vigtigt. Gange meter i sekundet. Og det er så det, den bevæger sig med, som man sætter op i anden. Så har jeg en kinetisk energi på den måde. Nedenunder, for at finde den potentielle, så skal man tage højden, hvor den når op til. Gange den med vægten på objektet igen. Og så gange den med 9,82, som faktisk er det samme som tyngdeaccelerationen. Og så har man den potentielle energi på den måde. Du gider jeg fandme ikke vise jer mere i dag. Jeg vil smutte sig. Godnat.